Hej, jeg hedder Anne von Staffeldt. Jeg tilbyder følgeskab på din rejse i livet. Min erfaring er, at når mennesker konfronteres med udfordringer og krise, så vækkes en søgen efter mening og forløsning. I mange traditionelle, såvel som alternative tilbud, opleves det, at flere spørgsmål opstår, end der besvares, uden et reelt gennembrud, fordi man ubevidst søger lindring af ubehaget. Og fordi livet til tider er kaotisk og uforudsigeligt, bliver det vigtigt at håndtere og begribe det storslåede ved kaos, frem for at se det som en katastrofe. Min opgave er at sætte din konkrete situation ind i en større sammenhæng med kontekst i dit allerede levede liv, for at finde det mønster, der skal brydes. Opdager du, hvad du skal udvikle ved hjælp af udfordringen, så henter du ressourcerne indefra til at forløse udfordringen. Og du forstår også, hvordan du kan forebygge sidenhen. Det er de nye indsigter, der forvandler ufrugtbare gentagelser. Mine metoder er utallige og bygger på 30 års egne erfaringer og i vejledende samarbejde med mennesker, som har forvandlet deres livs kaos til sammenhængende visdom. Den frigjorte fortælling skaber større mening og frihed til at udvikle personligheden, relationerne og gøre drømme til virkelighed. Min filosofi er, at lidelser i krop og sind fortæller om et manglende samspil, der forhindrer velvære og frihed. Ubalance og lidelse er altså et udtryk for manglende forbindelse mellem delene i din helhed. Brikkerne er der, men de ligger ikke på deres optimale plads i forhold til hinanden. Når de forskellige livsområder fra både fortid og nutid og ønsker om fremtiden bringes i samklang, genaktiveres de selvhelbredende kræfter. Vi bærer altså i virkeligheden alle de svar, der forløser og forvandler. Kunsten er bare at finde dem og skabe forbindelsen. Dette er min primære ekspertise, fordi jeg intuitivt både kan se, høre og mærke, hvor delene mangler forbindelse i helheden. Du kender det at tænke et, men automatisk at gøre noget andet, og det modsatte sker. Det er disse ubevidste strukturer, som jeg sammen med dig belyser og forvandler ved hjælp af helhedsorienteret tilgang, der også bygger på, at du skal blive klogere på dig selv og dit livs muligheder. Min sekundære funktion er at støtte dig til at blive fortrolig med livet og blive selvstændig i din verden, så du kan hjælpe dig selv videre. Jeg kan tage udgangspunkt i en behandling, der forløser kropslig ubehag, for at dække de fysiologiske behov. Når disse behov dækkes, frigøres energi, som kan bringes videre ind i et kærligt rum, hvor andre metoder får sjælen til at vokse gennem opklarende og forløsende samtaler, hvor dine tanker og følelser om dig selv og andre udvikler sig. Jeg tilbyder også kurser og vejledningsforløb, hvor du får mere klarhed til, hvad du ønsker, at formålet med dit liv skal være. Resultatet af denne særlige helhedsorienterede tilgang for krop, relationer og personlig udvikling er, at du kommer hele vejen rundt om krisens kredsløb og igennem, så du kan høste udfordringens visdom og udvide din erfaring, som gør dit helbred stærkere og kærligheden til dig selv og andre større. Og så får du rigtig mod til at gøre dine drømme til virkelighed. Mit ønske er, at du skal føle dig tryg fra start til slut, så du kan blive et selvstændigt og frit menneske i din verden.